Hej og velkommen til en lille introduktion til det, I skal lave i dag, som hedder Tag temperaturen. Grunden til, at I skal lave den her øvelse, er fordi I skal lave noget, der hedder Tag temperaturen med det nye, som handler om, at I skal have de nye til at fortælle jer på den 4. dag, I er på skolen og sammen med jer, hvordan de har det, hvad der går godt og hvad der går knap så godt. Og når man skal det, så er det rigtig, rigtig vigtigt, at man stiller nogle spørgsmål, som er gode til, at de får svaret på lige præcis de ting, for det kan være ret svært at fortælle, hvis man fx ikke synes, der er noget, der er så godt. Og samtidig også, at man får lavet en ramme, som gør det muligt for de her nye elever at fortælle jer, hvordan det egentlig er at være dem. I skal derfor først sætte jer lidt ned, tænke over 3 spørgsmål, som I tænker kunne være gode at stille, og som vil gøre, at de vil kunne både fortælle, hvad der er gået godt, og hvad der er gået dårligt. Jeg har 6 spørgsmål, som jeg har stillet, og det må ikke være nogen af dem, I stiller i de 3 spørgsmål, men I kan sætte jer ned og tænke over, hvis I ud i grupperne bagefter, og lave dem sammen med jeres gruppe. Derudover så skal I også komme frem til, hvordan rammen skal være, det vil sige, hvordan I gerne vil sidde med de nye elever, hvor det skal være henne, hvad er vigtigt for at de føler sig trygge, skal der være nogle regler, eller hvordan skal I snakke, og hvordan skal du være som mentor, og hvordan skal de andre elever være. Det skal du også tænke over, for det skal du også gå ud og lave sammen med din gruppe om lidt, hvor I skal skrive minimum 4-5 ting ned, som er rammen for, hvordan det skal holdes. I vil holde det med den nye. Bagefter så skal I gå ud i jeres 3 og 3, måske 4, hvis det ikke passer i jeres gruppe, at I er 3 sammen. Og så skal I gå ud og interviewe hinanden. Det er sådan, at en interviewer, og en observerer, og en svarer på spørgsmålene. De spørgsmål, interviewen stiller, det er de 6 spørgsmål, som jeg har, plus de 3 spørgsmål, I selv har lavet i jeres gruppe. Og det, der sker, det er, når I så har stillet de her spørgsmål, først så er den ene interviewer, og der er en, der observerer, og en, der svarer på spørgsmålene. Når man er færdig med den session, når intervieweren har spillet alle 9 spørgsmål, når alle har stillet de 9 spørgsmål, eller når intervieweren har stillet de 9 spørgsmål, så gør man det, at den, der har siddet og observeret, det vil sige den, der slet ikke har hverken interviewet eller svaret på spørgsmål, giver intervieweren en kort feedback i forhold til sandhedsmodellen, det vil sige, personen siger, hvad der var godt ved det, intervieweren gjorde, og hvad kunne blive bedre, og hvad personens gave var. Bagefter så siger intervieweren selv, hvad han eller hun synes, der var godt, og hvad han eller hun synes, der kunne blive bedre. Og så skifter I alle sammen plads, det vil sige, den, der interviewet, går over og bliver observatør, og den, der bliver observatør, kommer til at være den, der svarer på spørgsmålene. Og det gør I, indtil alle har prøvet alle rollerne. Og I gør det samme hver gang. I melder tilbage med, at observatøren melder tilbage først, og giver intervieweren feedback, og bagefter giver intervieweren selv feedback. Bagefter så går I ud hver for sig, og så skal I vælge, ud af alle de spørgsmål, der har været, som I er blevet stillet, skal I vælge 6 spørgsmål, som I vil tage med og stille de nye. Og I skal selvfølgelig svare på, hvorfor I har valgt de 6 spørgsmål, hvorfor I har valgt de 3 spørgsmål fra, som I har valgt fra. Og det er fordi, man skal ligesom sikre sig, at nu har I mærket på jeres egen krop, hvordan det er at stille de spørgsmål, også med hvordan det er at bestille de spørgsmål. Så det vil sige, at I har en idé om, hvordan det egentlig er, hvad den, der skal sidde og blive interviewet, som jo er det, I skal lave med de nye. Held og lykke, og gå sammen i jeres gruppe, til jer, der ser den derhjemme, inden I kommer, dem der når det, så ses vi i morgen tidlig kl. 8.